Sangen Mine øjne, de skal se, er på albumet Hjerternes Sang, der kom i 88. Og jeg er i starten af 30'erne. Og har jo arbejdet med Anne Lindt, siden jeg var 16. Og efter Anne Lindt band holdt vi sådan en pause og spurgte dem, kan du ikke skrive en sang til mig? Jo, det kunne hun da godt. Og så kom Mine øjne, de skal se. Og man aner jo ikke, hvordan sådan en sang, hvilket liv sådan en sang den får. Men den har fået et kæmpestort liv, altså, og betyder rigtig, rigtig meget for mange mennesker. Samtidig med, den har den her sindssyge energi. Og introen, den bliver bare sendt afsted på en raket. Og ofte har jeg jo sange, der er blødere og sådan har en mere sådan meditativ, melankolsk tone. Men der er Mine øjne, de skal se, helt enestående i mit repertoire, synes jeg. Og jeg er simpelthen så glad for den sang. Tak, Anne. Verden er i farver er oprindelig musik til filmen Den Store Badedag. Og den havde lidt svært ved at få fat på radioen. Og det var sådan den her sang, hvor jeg bare selv kunne mærke, det her det er bare noget af det fedeste, jeg nogensinde har lavet. Men den havde svært ved at komme i gang i starten. Så kom den med i Troels Kløvedals rejseprogrammer. Og fra da af, jeg tror, den fik sådan 2 minutter, hvor rulleteksterne løb over skærmen. Og der var der jo rigtig god tid til rulletekster dengang. Så den bed sig fast der. Og så er den bare vokset lige siden. Og det er jo altså sang, der er 28 år gammel. Og for mig rummer den så mange historier efterhånden, som jeg har levet med den. Og den er ikke færdig med at lave historier eller ligesom fragmenter af historier. Og det er lidt sådan, jeg tror, publikum har det med den også. Stille før storm får jeg jo af Sebastian i 79. Og første gang, jeg synger den, er på direkte tv, tror jeg. Og der hed den Stilhed før storm. Så den var så ny, at den ingen gang rigtig havde sin titel, så det var ikke indspillet. Men det er jo bare en sang, der kommer på det der helt rigtige tidspunkt og flytter ind i mig. Og i starten, der tænker jeg, ej, det er en sød lille sang. Den er jeg rigtig glad for. Men jeg har ikke det der, jeg kan ikke mærke den, før jeg synger den der. Det er som om, det er der står den sådan helt frontalt foran mig. Og så jeg har valget at gå ind i den, og den åbner sig for mig der. Første gang, jeg synger den for et publikum, for nogen. Og jeg får den på et tidspunkt, hvor jeg har mistet min mor, og jeg selv synes, jeg sådan flakker om, og jeg kan ikke fandme finde hoved eller hale i noget som helst. Men sangens sådan åbne historie om, at sådan er der rigtig mange mennesker, der har det i deres liv, hvor de mister, og hvor de er i det her orkanens øje, som vi alle sammen er i igennem livet. Og jeg har vel været 23, 24 måske på det tidspunkt, så sangen har stadigvæk de der store vidder i sig følelsesmæssigt. Og det kan jeg så tydeligt mærke, når jeg synger den på publikum. Jeg kan mærke, at folk rykker ligesom sammen i salen. Jeg kan mærke, at igen det her, jeg tænker på alle de mennesker, der er derude med hver deres historie, som knytter os sammen via den sang. Det er sådan helt som en åbenbaring nogle gange, ved at våge at bruge det kæmpe store ord. Fordi det er det faktisk.